som jeg skal tage gang her. Det er Martin Filman. Den er flatter, og Carlos kommer godt med her. Ja, så Martin Filman på front foran Carlos. Den er flatter, det er Niklas Eriksen. Ronny Jacobsen, og det er på en fodbænk endnu. Du er bare slutter. Martin, han er stadig.